I dag skal vi ud og se på spøgelsesjægeren, der hedder Spøgelsesjægeren. Han siges at kunne se spøgelser. Men vi ved ikke, om det er helt rigtigt. Så vi vil tage ud og se det. Dette er Jagten på den 6. sans med Kjeld Claesson. Dag. Jeg er spøgelsesjægeren. Og jeg jæger spøgelser. Jeg kan se spøgelser. Og det kan I ikke. Jeg har en 6. sans. Jeg kan nemlig se spøgelser. Og det kan I ikke. Og jeg har en masse spøgelsesjægerredskaber. Det her er det vigtigste. Nu skal I se, hvordan man bruger det. Ja. Jamen, tror du kan prøve at vise os, hvornår kan du se spøgelser? Er det sådan noget med, at det kun er ved fuldmåne? Nej, de er over det hele tiden. Over det hele? Der er et lige der. Er det så død nu? Ja. Skal du ikke lige hente dit bat? Nej. Så bliver jeg forbandet. Og derfor, altså cirka hver måned som spøgelsesjæger, der bruger jeg 15.000 af de der bat, fordi at de er forbandet, når jeg har kastet dem. Du skal ikke grine. Ja, jeg skal så høre. Det er muligt, at du kan få nogle af spøgelserne frem. Hvad laver du? Ja. Og her er et lille klip, så I kan se, at spøgelser eksisterer. Spøgelser! Spøgelser! Lå den og slikket sol? Ja, selvfølgelig. Altså, er der mulighed for, at du kan få spøgelset frem? Så vi kan se det? Nej. Ja, okay. Spøgelser! Au, satan. Der var et spøgelse. Nej, jeg kan ikke tage det. Claesson her. Jeg har lige været inde og fået en kaffepause. Og nu skal jeg ud og se på... fanden. Spøgelsesjæger. Skulle du ikke have spøgelser? Jo, det gør jeg også. Jeg udforsker himlens spøgelser. Ja. Og de er meget specielle. Hvorfor? Fordi at de er gennemsigtige. Er alle spøgelser ikke det? Nej, fordi dem der lever nede på jorden, de kan dø. Kan dem oppe i himlen ikke det? Bat. Nej, fordi den kaster bat efter dem. Så ryger det bare igennem dem. Ja, okay. Men hvordan dræber man så dem? Ganske enkelt, men tager noget salt. Og så tager man noget glas. Og noget is. Og græs og At spøgelsesjægeren har stukket af fra mig. Nu går jeg og leder efter ham. Der er han. Hvad laver du nu? jeg leder efter træspøgelser. Himmelspøgelser, små spøgelser, træspøgelser. Hvad fanden er der mere? Jordspøgelser. Ja, right. Må jeg spørge dig om noget? Ja.
Pas på, der er spøgelser bagved dig. Har du ikke erfaring med spøgelser? Jo, det har du. Og så burde Derfor du... kan de stadigvæk godt være uhyggelige. Ja, men du plejer jo ikke at... Bliv her! Er det derfor, du går tur og tager dit bast i gangen? Vær stille. Vi har snedt os over på et spøgelse derovre ved bænken. Lidt længere fremme. Ja. Det vil jeg nu blaffe ned med et skateboard-trick. Og der er selvfølgelig Batmaker. Ja, selvfølgelig. Helvede. Hvor vandet skate på? Hvor du kører væk fra det, hvis det er forbandet. Så begynder jeg på stop motion. Det ser ud til at have en stor effekt på dig. Er svært kort ting, og så kan der ikke komme. Kan der vi gik igennem det svært. Slut efter. Vi er så tilbage. Der var lidt problemer med programmet. Kameraet var desværre gået i stykker. Vi beklager meget. Dette er nu dag nummer 2, hvor at spøgelsesjægeren er stadig i gang med at smadre skateboardet. Det er helt vildt forbandet, efter hvad han har fortalt. Det siges, at hvis han ikke smadrer skateboardet, så ja, det skete så nu. Det er fantastisk, hvad han kunne klare på bare én dag. Det er helt utroligt. Og han har også fået smadret sit bat godt og grundigt. Så han er lidt af en ødelægger, men ja, er der en grund til, at du skal ødelægge alle de ting, der er blevet forbandet? Det er forbandet. Ja, men hvorfor er det det? Fordi du røg spøgelset, eller hvad? Ja. Og jeg brækkede mine fingre. På spøgelset? Nej, mine fingre. Ja, brækker du fingeren af spøgelset? Nå. Ja.